Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Hvad? Der er ingen, der gider arbejde sammen med dig. Justitsministeriet har givet sådan en penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Vil du have, at jeg skal sidde og gennemlæse gamle henlagte sager fra de sidste 20 år? Den her kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. Den kan vi lukke med sammen. Hun begik selvmord. Ja. Vil du slæve din hjerneskadede lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt dig at hoppe ud? Uffe! Uffe? Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete med Merete. Jeg tror ikke, hun har været ud. Jeg bliver nødt til at fortsætte. Jeg bliver nødt til at vide, hvad der skete med hende.